Nu vil jeg fortælle jer, hvordan man er en rigtig mand. Øhm, for det første, så er det vigtigt at spise 3 kilo kød om dagen, og det er ikke lige meget, hvad kød man spiser. Tager du eksempelvis høns, som er fucking fjollet og femset, så svarer 1 kilo hønsekød, som egentlig hedder kyllingekød, kun til 0,6 kilo kød sådan på mandighedsskalaen. Hvorimod tager du et sejt dyr, som krokodille, eller bisonokse, eller hamster, så svarer det til 1,6 kilo kød. Okay, så svarer det til 1,6 kilo kød på mandighedsskalaen. Så desto sejere dyret er, jo mere mand er du. Hvilket egentlig også er logisk, hvis man lige tænker sig om. Og så for det andet, så er det vigtigt, at... Okay, det er den hamster. Jeg havde ikke lige forberedt. Okay, to. Det er vigtigt at nægte sig selv adgang til sit eget følelsesliv. Der er 2 følelser. Det er fint nok, og følelsen af lysten til mere øl. Så når ens kæreste er gået fra en, og man er for grim til Tinder, så det er fint nok. Smager lige af en mere. Og det er vigtigt, at de lytter til mig. Jeg har certifikat og papir på, at jeg er en rigtig mand. Jeg er nemlig gået på Mandeakademiet. Det er en skole, der ligger nede ved Brovst. Oppe Brovst. Hvor fuck er Brovst? Nå. Lyt til, hvad jeg har at sige. Forhold jer fuldstændig ukritisk til tingene. Og lad være med at reflektere over, hvad man er, og hvad det betyder, hvad en mand er. Og ja, bare lyt til, hvad jeg siger.